BDO er på mange måder en helt almindelig revisions- og rådgivningsvirksomhed. Vi er ganske vist noget større end gennemsnittet, med over 1100 engagerede og ambitiøse medarbejdere, og med kontorer fordelt over hele landet. Det gør os i øvrigt lidt mere lokale end de fleste. Men det forhindrer os ikke i at trække på det verdensomspændende netværk BDO International, når opgaven kræver det. Vi kan uden at blinke sige, at vi er knivskarpe på den rå revision, økonomisk indsigt og regelrette regnskaber. Vi blinker heller ikke, når vi siger, at vi er specialister i skat, moms og rådgivning af virksomheder og offentlige institutioner. Til gengæld sker det, at vi løsner slipseknuden. Det er jo rart med lidt ild til hjernen, når vi samles og arbejder os ind i tingene. For på et punkt er vi knap så almindelige. Vi lever os ind i tingene. Vi lever os ind i tingene, fordi indsigt, engagement og samarbejde gør den gode rådgivning endnu bedre. Vi lever os ind i tingene, fordi indlevelse giver sund vækst, og sund vækst giver de bedste resultater på bundlinjen. Vi lever os ind i tingene, når krisen kradser, kurven knækker og væksten vender. Vi lever os ind i din hverdag, fordi tingene hænger sammen. Vi lever os ind i tingene, når strategien skal føres ud i livet, og når nye støder til. Vi lever os ind i tingene, fordi indlevelse skaber udvikling.